inden for den næste halvanden uge, der skal jeg stille til EM, som er det første af de sidste to shows for den her sæson. Og så afslutter jeg med den helt store tur til Las Vegas, hvor jeg skal stille op til Mr. Olympia. Jeg startede med at styrketræne, da jeg gik i handelsskolen sammen med en kammerat, egentlig bare for sjov. Senere så var det egentlig, fordi min mor faktisk blev syg og brugte lidt til at flygte med. Og siden da, der har jeg egentlig bare holdt ved det. Jeg fandt ud af, at det gav mig noget rigtig godt, det her med at komme ud og få brugt min krop. Bodybuilding-scenen er lidt unik for mig. Det er mere, at vi putter konkurrenceelementet ind i det. Fordi man kunne sagtens styrketræne og øve posering uden at tage til scenen. Hvor det er, at når man kommer til scenen, jamen, så går man også i den her super hårde diæt. Man prøver at få stjernerne til at stå fuldstændig brækket på et bestemt tidspunkt. En dato, hvor der er den her konkurrence. Og så bliver du sat op imod nogle andre, som også har gjort det. Når nu jeg har valgt at gå ind i sådan den lidt mere seriøse del af bodybuilding-verdenen inden for naturlig, der passer det mig sindssygt godt at være i et sted som OVC, hvor rammerne bare er rigtig gode i forhold til udstyret, jeg har til rådighed, maskinudvalget har, og så også det community, der er her. Både blandingen af atleter, men også mere hobbybyggere, men faktisk rigtig mange dygtige mennesker til at styrketræne. Jeg synes, det er inspirerende at finde ud af, okay, hvad kan man gøre naturligt? Hvor langt kan man egentlig tage sin fysik naturligt? Velvidende om, at jeg måske kunne udvikle mig endnu mere ved ikke at forblive naturlig, så kan jeg godt lide ideen om at presse det naturlige limit.